Men tak for, at I alle sammen er kommet, og jeg vil gerne sige super tak for, at I er mødt op her i dag. Og så vil jeg gerne sige tak til Superkvæg og Familiegården og Simon for at hjælpe med at gøre den her dag her til virkelighed. Vi har arbejdet på det siden januar, og det lader os også til, at vejrgudene de er med os. Men der bliver masser af arrangementer i løbet af i dag. Her lige om lidt, så holder jeg en ølsmagning. Og lidt senere, så bliver der en gin and tonic smagning. Så er der alle boderne. Jeg kan anbefale Superkvæg, de har lækre burger med Skotsk Højland. Familiehuset, de har vildsvineprodukter. Så er der Vaffelhuset, der er butik Sortebro. Og så har jeg fået Claudias kaffe fra Honduras til at komme forbi med Kaffe Lars. Og ham har jeg fået til at lave en hel masse kaffe, som har lagret i rom og cognac og forskellige andre ting, og så ristet det. Så det er altså helt unikt og noget, der kun er lavet til i dag. Men hiv fat i os, snak med os, husk at bruge os, og så endelig, jeg ønsker jer en rigtig, rigtig god dag. Men jeg er glad for, at I er kommet. Jeg går væk, hvis jeg vil det her.
Jeg har kun vores projekt i Honduras lige nu. Den her med rom, det er noget, vi lige har det også har taget med. Når du overhager gurken, så gør jeg faktisk også det i den med. Jeg kan finde den. Ej, det er prøvet nu. Det er peberkorn. Vil du smage? Vil du prøve at smage? Det er peber. Det er ikke rigtigt, det er ikke rigtigt. Det er Cuba-peber. Og jeg sidder og lige at lave den samme gin og tonic med en forskellig garniturbar. Og så finde ud af, hvor forskellig den samme gin og tonic og to forskellige garniturer, hvad det kan gøre. Vi sad med den ene havde fået med agurk, og den anden havde fået med lidt grøn. Og det var den samme gin og den samme tonic. Og så siger jeg, og det var faktisk mig, det var nogle af vores venner og hans svigerfar, så siger han. Hvad har vi her? Det skal være chokolade. Men jeg kan kræve dem, når jeg flæser, så får man det lige ud. Ja, og ned af skrøjen. Nå, hvad har du her, der skal du have dem her? Det kan du mærke. Ja, det er vi over. Må jeg bede om jeres opmærksomhed et lille øjeblik. Vi har den store fornøjelse, at vi har fået vores lokale eksgodsejer, vores lokale EU-kommissær, til at komme og give en lille tale for os. Så det er med stor fornøjelse, at jeg præsenterer Marianne Fischer-Bohl. Tak Claus. Han glemte det vigtigste. Altså, jeg har faktisk været fødevareminister, og det er måske en meget god grund til, at jeg så synes, det var dejligt at få lov til at være her i dag til gastrodagen på den smukkeste plet i Danmark. Så I skal huske en gang imellem at vende jer om og kigge til den modsatte side her, er helt, helt vidunderligt. Men det er første år, gastrodagen finder sted her på Munkebo Bakke. Og hvis vi gerne vil gøre det her til en tradition, så er det vigtigt, at alle bakker op om projektet, fordi jeg synes, det er vigtigt, at sådan et initiativ, det får mulighed for at fortsætte. Jeg har selvfølgelig spekuleret lidt over, når jeg nu skulle her, hvad jeg skulle sådan fortælle eller sige. Sagen er jo den, at det her med gårdbutikker, salg direkte fra producenten, er en relativ ny tanke, en ny idé, som jeg synes er super vigtig. Altså lokale, højkvalitets produkter direkte til forbrugerne. Når jeg tænker 30 år tilbage, 25 år tilbage, så var situationen jo i realiteten den, at selvom man, som jeg var på det tidspunkt, besøgte en pølsefabrik i Højer nede i Sønderjylland, så måtte den lokale brugsforening ikke sælge højere pølser. De var tvunget til at sælge det, som Coop Danmark synes var en god idé, og det var jo fuldstændig latterligt. I dag er det heldigvis sådan, at vi kan finde nybrugsprodukter i brugsen i Kerteminde,
så der er givet lidt mere frihed til de enkelte butikker til at vælge, hvad det er for nogle varer, de vil sælge. Og så har jeg jo været rundt i Europa og set, hvordan man handler fødevarer. Altså hvis I forestiller jer, at man kommer syd for Alperne i Italien, i Spanien, så har forbrugerne altid haft et særligt positivt forhold til producenterne, altså til den enkelte landmand. De har været stolte af de produkter, de lavede. De har mødt den enkelte landmand på torvet hver eneste uge. De har kendt familierne. De har vidst, hvad deres børn lavede. Og de har sådan udvekslet sådan dem på min alder, hvad er det nu, jeg fejler? Hvor er der nogle elendigheder, vi går rundt med? Og det har været skabt et utroligt positivt forhold mellem producenten og kunden. Den tanke, synes jeg, vi sådan med små skridt får skabt i Danmark. Altså, at der bliver en positiv relation mellem producenten, Sybergkvæg for eksempel, og så de forbrugere, som kommer op på gården og køber produkterne. Sammen med, hvis man tager over til Claus og køber noget øl, så får man jo også en snak om dagen og vejen, og det bliver ikke bare sådan, at man køber en pakke i frysedisken, hvor der står, den er opdrættet i Polen, den er slagtet i Tyskland, og så er den pakket i Danmark. Der får man ikke meget fornemmelse af, hvem der egentlig står bagved. Det er også vigtigt, synes jeg, ud fra en bæredygtighedssynsvinkel, at man køber lokale produkter. Hvorfor skal man købe noget, som er avlet på den anden side af jorden? Altså, hvorfor skal æblerne fragtes med skib fra Australien til Danmark eller til Europa? Lad os dog bruge nogle private eller nogle lokale produkter. Og så har jeg personligt også en opfattelse af, at madspild, som jo er noget, vi taler om alle sammen i øjeblikket, vi skal undgå, at vi smider mad ud. Jeg har i hvert fald selv en opfattelse af, at når man køber lokale produkter, så har man større tilbøjelighed til at få brugt det sidste, i stedet for at smide det i skraldespanden. Så min opfordring i dag, hvis det her skal fortsætte, det skal være, at husk, at vi har mange rigtig dejlige lokale produkter. Vi har dem lige rundt om hjørnet, så brug dem. Og hvis vi ønsker, at vi fortsat skal have mulighed for at købe de lokalt producerede højkvalitetsprodukter, så bliver vi nødt til at støtte op om det. For ellers så vil de ikke kunne holde skruen i vandet, så vil de formodentlig være nødt til at stoppe den direkte salg, og så i stedet for gå over i en anden produktionsform. Så lad os bakke op om den lokale produktion, fordi de laver nogle fantastisk gode varer, og så synes jeg på en eller anden måde, altså hellere lidt, men godt. Det synes jeg skal være vores motto. Og så håber I får en rigtig dejlig dag i de her fuldstændig unikke, fantastiske omgivelser. Tak fordi jeg måtte komme. Jeg vil gerne sige stort tak til Marianne Fæssebol. Det er altid inspirerende, og tak fordi du vil opfordre folk til at støtte vores lokale producenter. Vi har en lille kurv til dig med lidt lækkert. Det er fra familiegården i Revningen. Det er lidt superkvæg, det er lidt Nybro Most, noget af vores gode produkter. Og vi siger tusind tak, fordi du vil komme her i dag. Et stort bifald til Marianne Fæssebol. Ja, det er det. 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 Ja, det er det.
Thank you.